fortsæt, men vældig forsigtigt. Så har du den frem i vugten. Du tænker nu, åbne fremskærene. Åbne fremskærene. Altså i stedet for at tænke ud med fremskærene, så tænker du åbne fremskærene. Så du er rigtig smidig gennem at det styre ud til venstre. Og så ud til venstre fremskærene. Men du kan så mye på det højre handle. For du vil gerne sende et suget frem mod venstre, så får han at bøje sig til højre. Rigtigt. Nu har hun været dygtig, hva'? Absolut. Så skal du knytte højre rundt til højre. Her kan du lytte, hun sagde. Tænk på den tilbage. Og du har været en bøje? Okay, jeg tror det bare du... Okay, jeg vil skridt dig lidt, indtil du har alting på plads. Så tænker vi bare at gå over vognen. Så lige hos mig. Sådan er jeg. Tak for det. Og så kan vi danse så sammen. Så inden du gør øvervognen, det er præcis, når man gik til dans før i tiden. Så skulle herren stå der, og dogene stå der, så var klar til at börja dansa når musikken spiller. Så skal du opleve på det her også. Så kan vi dansa. Nu spiller musikken. Så, bare for forsigtigt. Rigtigt. Og styr frem til det nye. Ja. Jamen det går mycket frem. Et par minutter i hver vogn du vil forsøge på. Okay? Og så sidste altid, når hun går ad trappen og vugter først, så kommer Tarzan og løfter hende i manken op i trappen. Så det ses mere som op i trappen, hjemført med frem i trappen. Landsformer, ser du det her. Sådan. Rigtigt. Og det var altså rigtig bra. Det forstår jeg ikke rigtigt. Ja. Kom ihåg ikke sådan en lille vok, så det ytter voksen ind kommer ud som stykke. Nej. Ikke mere det her. Det er altid hun rocker, hun skritter helt når målet er taktmæssigt, så bliver det fjerde, tredje, andre, første og ryggen igen. Bygger hende op sten for sten. For du altså kommer du ud ved sine muskelgrupper. Det er svårt at komme ud, når man lægger frem. Og hun bliver bedre på at vinkle sit bækken. Ja, lidt til. Ja, det skal være du, som bestemmer, når der rækker. Ja. Helt ret, så. Helt ret. Det var bra, at vi fik hende på plads, inden du började gå mere frem. Mycket bra. Mycket bra. Vi tager en luk på bongen. Hvad gør hun?
Ja. Det ser så ud. Og langsommere op og langsommere op, og så ryg. Kanon. Langsomt. Ja, så vi kaster os ikke frem. Inte mere, men ikke den her rødelse, der hvor man lader det over. 3, 4, 5, 6, hvor man lader det. Okay, og så træder vi. Det er klart. Dan for mig. Ja, først op igen. Kvik for mig. Kvik i bokken. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Og du bremser ikke. Du siger til mig, frem med bokken. Det er ikke det. Hvad henter, når bokken kommer længere frem? Og hvor mange kan jo endnu højt gå. Ja, forsigtigt læg i handen. Sådan 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sådan. Og nu skal du have her. Nu fortsætter du bare så godt. Men der bliver indhold. Forsigtigt holder traven. Og slap dig sådan her igen. Strækker det opad og ja, alt med trop. Slapner det af igen. Strækker dig opad, ja, alt. Og driv det mere, så synes jeg opad. Næsten halv. Næsten ja, halv, når holder traven. Lidt kortere. Kom, lidt kortere. Trop. Ja, men slap af igen. Okay. Det var på ret vej. Bra. Og så næsten jeg halv igen. Altså præsten med hende, så hun bliver rigtig godt inden for troen, der tykker hun er dygtig, når hun gør så her. Rigtig klart. Men næste. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja, bra. Mycket bra. Okay, nu mærker jeg at du går ind en gang til. Men sen langsomt går du op 2 veksler, indtil du er i 4. veksel. Nogle steg i 4. veksel, går 3. og tilbage til andre. Og sen næsten bliver halvt igen, og sen ud igen.